Mit navn er Josefine Ferreira, og jeg er Miss Danmark 2016 finalist. Mit talent er ridning. Jeg er ikke blot god til at ride, men jeg er også god til at omgås heste. Jeg elsker at bruge tid ude ved mine heste. Det giver mig en masse ro i mig selv og en kæmpe stor glæde. Og så synes jeg, det er utroligt fascinerende, det bånd og den kommunikation, man har mellem hest og menneske. At man kan lære at forstå et så kraftfuldt dyr, og at den kan lære at forstå en, det er jo bare utroligt fantastisk.